været ude og samle affald ind i dag her i Devejens Børnehus. Og det har vi været de sidste par dage, fordi vi er en del af et projekt med Danmarks Naturfredningsforening, hvor vi gør Danmark rent. Vi giver simpelthen Danmark en forårsrengøring. Så derfor har vi været afsted i dag med trækvogn og handsker og poser ud og samle affald. I dag der har vi været nede i parken omkring Rema og samle affald i det buskads, der er omkring parkeringspladsen. Og det er vi faktisk gerne hvert år, fordi vi er med i en eller anden form for affaldsindsamling hvert år. Og der går vi gerne den ene dag ned omkring Rema. Vi finder rigtig mange ting. Cigaretskodder, glas og plastik finder vi rigtig meget af. Og børnene de er meget fokus på, hvad det er, de finder. Vi har sorteret det hele i poser. Så vi snakker meget om, hvad er det, vi har fundet, og hvad er det, vi ikke har fundet. Nogle gange så bliver de helt opredet, og så begynder de at skælde lidt ud over, hvordan kan folk finde på at smide det her. De er også stolte af det, de finder, og så siger, ej, Helle, prøv at se, hvad jeg har fundet, og skal også lige vise det til nogle af de andre. Så de er meget stolte over det, de finder. Vi håber, at de simpelthen lærer at passe på vores miljø, passe på vores natur, og at de ikke bliver en generation, der smider affald i naturen. Vi håber også, at de kan præge forældre, bedsteforældre, søskende, naboer, alle dem, de kender, til ikke at smide affald. Så det betyder rigtig meget for dem, og det går virkelig ind i dem. Og jeg tænker, det er med til at lægge en rigtig god grobund til, at de fremadrettet vil holde fast i, at det her affald, det skal ud af vores natur.